dag spiller vi det sværeste Fortnite game med Shadys. Og jeg vil ikke røbe, om vi vinder, men det er virkelig, virkelig svært, og det går faktisk ret godt. Se videoen for at finde ud af, hvordan det går. Inden vi dårligt starter, så vil jeg så lige sige, at jeg lige har udgivet en helt ny musikvideo her på kanalen sammen med Shadys. Og den er virkelig, virkelig fed, så hvis du altså ikke har set den, så skynd dig ind og se den. Den findes altså også på Spotify, så det vil også betyde sindssygt meget, hvis I altså har lyst til at hoppe ind på Spotify og høre den. Og lad os så komme i gang med den her video! Shadys, hvad vil du svare, hvis jeg fortalte dig, at jeg har en supporter creator code? Så vil jeg sige, David, det er nederen, for jeg har ikke en supporter creator code. Jeg fatter ikke, hvorfor du ikke har en, men jeg har en supporter creator code, og bruger jeg du den, Shadys? David, jeg mistede min kode. Bruger du min kode? Jeg bruger ikke nogen kode, det er jo. Shadys, man skal bruge en kode jo, og man skal i hvert fald, altså hvis man ikke bruger en kode, så skal man da bruge Judex. Selvfølgelig skal man da det. Ja, det er i hvert fald rigtigt, David, men altså, jeg gad også godt have en kode faktisk, lige at du ved det. Gad du godt det? Hvorfor får du ikke en? Jeg kan ikke få en, mening, fordi jeg har mistet den, David. Så kan man ikke få den igen. Åh, nederen. Det er så bare dumt. Jeg prøver at lede efter nogen. Jeg har fundet en her. Oh my god, jeg bliver sniped. Shadys, jeg kan ikke gøre noget. Wow, okay. Jeg er oppe på en launchpad eller sådan en der. Ja, og så fløj jeg bare op, og så bliver jeg bare sniped ned. Altså, jeg ligger bare... Shadys, du kan faktisk godt nå mig. Åh, jeg kommer ned til dig, David. Shadys, det skal du ikke gøre. Du bliver sniped nu. Ham der, han er virkelig... nej. Shadys, det der, det skulle du kom ikke her. Gøre! Kom her, David. Jamen, hvordan skal jeg komme til hånd? Han kommer efter os jo. Lalalala. Sådan. Yeah, oh my God. Jeg overlevede. Der kommer en, David. Shadys. Oh, jeg er ikke... Jeg hørte fodspor. Jeg håber bare på, at han ikke kommer herover. Okay. Jeg er klar lige om... Jeg får brug for hjælp heroppe, David. Hva? Jeg kommer. Hvad? Undskyld, hvad? Hvad laver han der? Jeg er ikke bygge med. Jeg fik ham. Hvad foregår der her? Oh, man kan komme op her. Jeg kommer nu. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår her. Hvad? Var det dig, der prøver at komme op? Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er en bot her. Oh my god, hvad er det, der foregår med alt det her? Er der nogen oppe ved dig, eller hvad? Nej, jeg fik ham med lige på hængende hår. Jeg havde 30 HP. Nå, der er en, der ligger her. Sådan der. Der er her ved mig. Kom ind til mig. Jeg kommer. Han er løbet. Ja. Ja. Wow, jeg læser ham. Let's go, jeg fik ham. Nå, du fik ham. Åh, godt lavet, mand. Godt lavet. Åh, mand, der sker altid sindssygt meget i den her by, jo. Det er jo helt vanvittigt. Nu skal vi bare lige skynde os og have... hvad det her? En sticky grenade launcher. Sticky grenade. Ja, wow. den fandt jeg også før, men jeg nåede ikke at bruge den. Men jeg ved ikke, om den er god. Jeg vil måske hellere have noget mobility, tror jeg. Hvad er det her for noget? Den må du ikke sælge nu. Nå. Too late. Det var en charge shotgun. Jeg skal ikke bruge den. Ja, men nu er der ligesom aktiveret. Nu kommer der sygt mange bots, vil jeg bare lige sige. Nej. Okay, vi skal lige skynde os her. Tog du ikke engang det, du stjal? De er her nu. De er her nu, Shadys. Jeg lægger David. Åh, jeg kommer til os. Bare skyde ham jo. Sådan der. Der er flere. Sådan der. Jeg har den. Sådan der. Bum. Så er det bare ud, Shadys. Nej, det ændrer sig det her jo. Hvor du vil, der er flere. Sådan der. Hvad siger du? Hvor du vil. Sådan. Kom, Shadys. Nej. Nej. Var det dig eller mig? Jeg ved det ikke. Smag ud. Ah! Jeg hører fodspor. Op på noget high ground. Jeg kommer. Jeg er på high ground. Ja. Op. Hvor er dit fodspor? Var det op eller ned? Det må næsten være nede. Sådan der. Der er en her! Jeg er imod en. Fik ham. Død. Nice. Den skal have 181 i hovedet, den her shotgun. Damn. Flere. Det er en teammate. Nej, hvor det er det ikke. Er det? Fordi han døde instant. Nej, det gjorde han ikke. Nej, det gjorde han ikke. Det gjorde han nemlig ikke. Jeg hopper op på high ground, Dave. Ja, det gør jeg også. Han tager en, hvad hedder det, sådan en... Han er oppe på taget nu, by the way. Den her musik, altså, den bliver bare ved jo. Han er der. Hvor? Han er ramt sindssygt meget. Han er død. Hvor? Nå, okay, super. Nem. Upsi. Vi skal ud af det her, Shadys. Der er simpelthen for meget musik, og jeg ved ikke, hvad der foregår her. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor der altid skal spille sådan noget musik. Hvorfor kan vi ikke bare høre tidsfordriv herinde eller sådan noget? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det ville være meget bedre jo. Nu forsvinder det også. Altså, tidsfordriv, det er bare langt bedre end det her. Det er det virkelig. Ja, det synes jeg godt nok også. Men ved du hvad, Shadys, vi kommer til at have det her igen. Jeg kan mærke, at det her bliver altså mit første crown win. Eller ikke crown win, bare win. Og vi kan også tage en bounty. Jeg tager lige en bounty på en eller anden. Ja. Sådan der. Jeg ved ikke, hvad det er, der gjorde. Scavenger. Job accepted. Nej, det var ikke det, jeg ville. Rocket Ram. Ja. Ja, lad os gøre det. Jeg kan lande lige ned i den her stream, så jeg kan flyve videre. Let's go! Også. Sådan, nice! Det var genialt nok, det der. Ja. Yeah. Hvor går den henad, ved du det? Vi flyver bare herover. Jeg flyver sus bare efter dig. Ja, er det bare opad? Sådan der. Er de heroppe? Er du sikker? Ja, jeg ser en. Jeg ser det også. Lad os bare se. Han rammer mig. Oh my god! Ja. Godt bygget. Sådan der. Okay. De tryharder lidt her. Det er fint. Okay. Ej! Wow! Ja, jeg flyver mod dem. Ja. Det er farligt, Shadys. I know.
Ja, okay. Men jeg lander lige hovedet på den. Jeg er færdig. Nej, okay, du. Ja, det kommer jeg også til. Oh my god, de er sindssygt svære, dem her. Nej! Ja, okay, wow! Prøv at se skins der også! Oh my god, man kan ikke gøre noget mod sådan nogen der! Det kan de man virkelig... De tryharder bare det. De er alt for gode, dem her jo. Ja, det var ærgerligt, det der. Det var virkelig ærgerligt. Nå, Shadies, vi hopper ind i næste game, ikke? Shadies! Er vi ready til at vinde? Ready to rumble! Yeah, ready to rumble! Woo! Jeg håber ikke, vi dør som de første. Det kunne være rigtig nederen. Okay, lad os prøve at se. Jeg har allerede en vanvittig gun. Jeg skal i hvert fald lige have nogle items her. Spillet er lige begyndt, og jeg har allerede en bedre shotgun end i sidste spil. Altså, jeg har ingenting. Jeg har absolut ingenting, Cetus. Okay, hvor dårligt kan man lige være, David? Nej, farvel og tak. Mig, der går her og tænker, jeg spiller med en pro-gamer og sådan noget der, og så er du bare overhovedet ikke pro. Hvad sker der her? Der er nogen efter mig, tror jeg. Jeg aner ikke, hvor spilleren er. Der er en anden spiller efter mig. Åh, hej med dig! Hej! Jeg fik ham. Super. Jeg har fået en. Det var da meget godt. Det var da vildt, David. Han var alene, tror jeg faktisk. Han døde bare instant. Jeg troede ikke, du havde skills til at dræbe en person, David. Selvfølgelig har jeg da skills. Hvad snakker du om? Jeg har da masser af skills. Siden hvornår, om jeg må spørge, hva'? Altså, jeg har altid haft masser af skills. David, hvorfor har du så aldrig vist mig dem? Jeg viser dem hver dag. Er det over dig? Jeg fik en. Oh, nice. Er der flere? Ja, der er en person med på mig. Ja. Jeg skal nok få ham. Lad os prøve at se. Jeg forvirrer ham bare lige. Hej. Fik ham. Okay, nice. Super. Jeg gjorde ham lidt bange. Det var, de havde vundet deres sidste spil, dem der. Men der er en til. Havde de det? Fik du en crown? Ja, jeg fik en crown. Nå, sygt nok. Okay, vi skal bare søge pas på den der turret, der er der et eller andet sted. Hvor er det her? Okay, hvis du ser en turret, okay, så bare pas på den. Med hvad? Kan du bare se den? Oh, der er den der. Hvorfor sagde du ikke ned? Og der er også lige den der. Sådan der. Super. Så. Okay, vi skal bare derned. Jeg kan allerede se laseren dernede. Pas på ham der i det hvide, han er boss. Ja, yeah, I know. Ja. Sådan der. Jeg har den. De er dårlige til at ramme fra afstand. Ja, det er rigtigt nok. Der er en der, der skyder også. Sådan der. Okay, vi har den. Nice. Got him. Godt nok. Vi har keycardet nu. Er det ikke ham, der dropper det? Jo, du har det der. Den der vil jeg gerne have. Hvad er det? Jeg kan ikke bære det derude. Suppressed rifle. Jeg tager den bare. Alright, let's go. Oopsie. Okay, og du rammer ind i noget med det samme, David. Og nu er jeg takket. Yeah. Nå, vi skal bare have nogle gode ting, og så er det simpelthen bare ud af igen, ikke? Vi har faktisk fået voltene to gange nu. Ja, det er faktisk meget godt. Hvad er det for nogle lækre ting, der ligger? Lad være med at tage dem nu. Vi tager først det her. Okay. Hvad har vi? Ja, der er da en god SMG. Jeg skal lige fylde liv. Bum. Åbner lige den her også. Lad os se, hvad der er her i. Bum. God shotgun. Bum! Det er on. Vent, den anden er væk! Nej! Nej! Nå, det er fint. Nå, men jeg har altså også godt nok loot, så det er faktisk okay. Nu skal du passe på, fordi det kommer jo. Vær lige klar her. Bare lige stå her og vær klar. Hvor er de? De er deroppe til højre. Se dem. Kan du se dem? Ja, nice. Okay. Jeg skal lige have nogle minis. Jeg kommer. Sådan der. Bum. Den her gun er OP jo. Vent, jeg har taget det ikke en shotgun, Cetus. Det ligner altså en shotgun. Det samme. Jeg skal have en shotgun et eller andet sted. Og solen rykker lige om lidt. Hvorfor er der nogen, der svømmer? Der er nogen, der svømmer over os. Der er mennesker. Der må være rigtige mennesker. Jeg skal ind og have en shotgun. Du bliver nødt til at vente. Please, en bedre shotgun. Ingen shotgun. Jo, den der. Nej. Er det ikke en shotgun? Der er ikke nogen shotgun herinde, Cetus. Der er legit ikke nogen gode shotgun, jeg bliver nødt til at tage den her. Jeg har en god shotgun. Hvis de først kommer herned, så er det skidt. Ved du godt. Så er det bare op. Ja. Sådan der. Super. Og så ind i zonen. De skyder jeg blev allerede efter skudt efter. Det var altså bots, det der. Nej, fordi umuligt, der er bot, der rammer mig to gange. Okay, ja, det er ikke en bot, så. Det er nogle gode spillere. Nå, lad os løbe ind i zonen, og så bare lige afvente dem, ikke? Fik jeg en... David, de skyder efter os, de der. Ved du godt. Prøv lige at se. Nej, det der, det er altså bots. Jamen, der var altså også rigtige spillere. Jeg nakker bare lige botsene, så kan vi lige være opmærksom på de andre. Ja, jeg prøver at zipline videre. Jeg er inde i zonen. Der er ikke nogen i hvert fald. Jeg udlagde det så lige for mig selv, men det er fint nok. Jeg er inde i zonen nu. Der sker noget herovre. Nej, det er dig, der gør det. Okay, super. Det her game, det har vi. Jeg kan mærke, at der ikke er nogen tryhards med i det her game. Altså, jeg kan mærke det. Jeg har bare ikke lige nogen mats. Så det er kan du virkelig mærke det, David? Altså, jeg føler stadig, at jeg kan mærke, at der er tryhards. Jeg kan ikke mærke en eneste tryhard i det her game. Okay, det kan jeg godt. Og selvfølgelig mig selv. Altså, ikke dig, men sådan, kun mig, faktisk. Jeg tryharder her meget, David. Ah, du er sådan lidt du lidt prøver, men det er sådan, du ved, du er en tryharder. Du prøver at være en tryharder, ikke? Okay, jeg glæder mig lidt til den næste fight. Jeg håber seriøst bare ikke, det er tryharders. Sådan virkelig. Jeg kunne faktisk godt bruge en bedre shotgun. Jeg kommer. Jeg er rapid ram over til dig. De virker ikke så gode. Okay, hvor ser du dem? Inde i bygningen. De har ikke set mig. Jeg kan godt se dem. Han løber. Jeg kan se ham. Ja, han kommer her. Han er død.
Og jeg mener, den her gun, den er OP. Den her gun er OP. Det er den der legendary gun, vi fik derinde. Åh, sygt nok. Okay, nå, så er det bare videre ind i zonen, jo. Hvor er det der er herovre? Sættes? Ja. Jeg ved ikke, om det er dumt at nakke ham her. Ej, han har ikke så mange liv. Han har ikke så mange liv. Der er flere. Okay. Prøv lige at nakke ham der også. Fik ham! Det var en spiller, eller hvad? Vent der. Nej, det er det ikke. Det er bots, det der. Kommer. Fik ham. Ja, nice. Okay, kan vi rocket ram nu? Ja, vi flyver ned lige midten. Ja, go. Boom. Okay, vi kommer ikke over til midten. Hvor er han? De er hernede i midten af... Jo, ned til højre. Kom. Ja, kom. Jeg ser en. Nej, vent, det er en bot. Hvor er de? De er... Det er også en bot, det der. Jeg nakker lige den bot der også. Hvor er de andre? Den her gun er OP. Hvem skyder? Det er ham der. Fik ham. Jamen, hvor er playersne? Der er nogen, der har sat bomber. Oh my god. De er helt oppe på high ground, Cedis. Ser du det? Ser det. Jeg laser ham den ene. Den ene ramte 100. Eller noget. Brug rocket ram. Bare kom væk. Jeg er herovre, by the way. Jeg lander lige her. Bare kom over til markeringen. Jeg er virkelig low. Oh my god, mand. Jeg ved ikke lige, hvordan de kunne læse så meget der. Det var helt crazy. Bare pas på. Nej, de er stadig deroppe, Cetus. Det vil jeg bare lige sige. Jeg har ramt ham virkelig meget. Hans shield det breaket. Og jeg har skadet ham 66 også med normalt liv. Jeg er næsten deroppe. Jeg tager chancen. Han har den der. Han bliver ved med at skyde efter mig. En nakket. Den sidste er low. Han bygger op af. Han får high ground. Kom. Nice. Godt lavet. Nå, det var nøjeren dem der. De laserede sindssygt meget på et eller andet tidspunkt. Men det var godt, vi lige kunne... David, til dig. Så? Legendary. Nice, man. Okay. Vi skal have den her series. Den skal simpelthen være der nu, ikke? Jo, den skal, David. Der er lige nogle gode mats der. Det kan vi godt lige bruge. Så hvor er de henne? Helt over i byen der. Jeg ser dem. Der er noget build fight, ser det ud til. Ja. Eller hvad? Jeg sniger mig derover i. Ja, god plan. Eller der er en laser for 130 eller sådan noget. Ikke ham der. Han har ramt 100. Over 100. Det er nice. Langt jeg kommer. Jeg rocket ramer direkte over til ham. Sådan han har ramt 22 mere. Ja, ved, han er helt i den her boks. Han er i den her boks. Ja, det er han. Han er lige derovre. Nå, jeg tror du sagde, at han var herinde. Ser en oppe i vinduet. Der er to her. Ja, jeg ser det. Hvor er han? Fløj han? Han fløj. Gjorde han? Nakket! Jeg fik ham i luften. Der er flere, der skyder herovre fra. Nu tager vi os sammen her. Ja, det gør vi virkelig. Ja, jeg kan se mange flere deroppe. Ja, der er ja, en raptor ja, deroppe. Ja, men det kan jeg ikke gøre nu, så pas på. Jo, men det kan jeg godt. Jeg kommer. Sådan. Oh, jeg lander ned her, og så tager jeg zipline op til øen. Jeg lander oven i ham. Ja, bare pas på. Ja. Det var ikke ham. Det er nogen op på hike. Det er nogen helt op på øen, Tennis. Jeg er på vej ind i zonen også. Jeg bliver skudt fra alle sider, David. Mener du det? Ja, der er folk, der løber ud til venstre for mig. Ja, okay. Jeg er nødt til at tage ham. Jeg er på vej ind. Jeg holder ham bare tilbage ude i zonen. Han er død! Ja, jeg kommer. Jeg rocket rammer ind. Jeg er også på vej ind. Jeg er der. Næsten. Here we go. Ja, tak. Sådan der. Kom så. Så fik jeg lige kill på vejen. Kom over til bålet, hvis du lige mangler lidt. Jamen, jeg tager lige det her. Der er en kiste her. Hvis den kan lige give mig healing. Det kører den. Den gav mig midkit. Hvordan kan de... Wow. Wow, Cedis. Hvad var chancen lige, før jeg fik midkit der? Cedis, vi er altså i kamp lige nu. Ja, men jeg er nødt til lige at tage det her færdigt, David. Jeg ved ikke, hvor det skyder fra. Cedis! Cedis! Jeg ved det heller ikke. Kom op! Jeg ved ikke, hvad der sker! Og de er oppe på øen. Er det? Ja, han er laser 100. Nå. Han sniper efter mig. Det er fint nok. Jeg fik ham. Fik du ham? Nej, jeg dræbte ham ikke, men der er nogle andre, der sidder deroppe og skyder. Hvor er det, de sidder på øen? Kan du sige præcis hvor? Jamen David, der er også nogle deroppe, der skyder efter os. Vi skal væk herfra. Okay. Rocket ram bagud mod zonen, ikke? Ja, mod zonen. Men det er deroppe, hvor der er nogen. Der er nogen oppe i tårnet. Men de er i fight, ser det ud til. Vi kan godt få dem. Okay. Det er så seriøst nøjere end det her. Jeg skal reloade alt lige nu. Vi er nødt til at overtage tårnet. Ja. Kan vi ikke vente hernede rocket ram op på high ground, måske? Nej, det skal gå stærkt. Vi er nødt til at go. Vi prøver. Jeg har bare ikke mats til det næsten. Sådan der. Vi er oppe.
Der er en, der lander på os. Hvor lander han? Jeg kan ikke se det. Han faldt ned igen. Hvad? Okay. Hvor er du? Nej, okay, David, jeg skal væk. Jeg ved det godt. Jeg ser det. En knocket. Jeg skal også ned. Jeg skal ind i tårnet. Jeg løber ind i tårnet. Jeg kommer. Jeg er på vej ind. Jeg sidder under trappen og tager minis. Ja. Jeg popper altså også lige sådan en her. Jeg kan altid få minis på vejen. Sådan der. Okay, zone. Bare reload alt, inden du løber ud. Zone, nej. Ja, væk. Tag ziplinen. Kommer. Nogle bag os, tror jeg. Okay. Okay. Åh, nej. Han er på vej med ziplinen, Jadis. Hvordan kan han have så mange liv? Hvad? Er det en bot? Det er en... What? Hvad? Nej, hvordan bliver jeg snakket? Okay. Hvor er det, de sidder? Hvorhenne? Jeg ved ikke, der er... Op på high ground. Hvordan kan han se os? Hvordan? Hvor? Hvor kan han se os fra? Jeg ved det ikke. Er han altså, oppe, der var bygget hele vejen rundt om mig. Det fatter ikke en pind af det der. Han kommer der. Åh, nej. Ja, det er han endnu en tryharder der. Ja, og 10 mænd laser mig bare ved siden af. Jeg ved, du skal væk. Rocket Ram. Ja, jeg ved det godt. Jeg er på vej. Okay, please ikke laser mig. Mand. Lad mig være. Der er en der med os. Jeg skal please finde nogle minis eller et big shield. Og jeg har bare ingen mats heller. Du skal bare væk. Ja, jeg ved det godt. Jeg løber herover. Ja, bare gem dig inde i en bygning eller et eller andet. Ja, jeg håber, de sidste to teams, de kan nakke hinanden eller et eller andet, ikke? Det her, det er seriøst bare et nøjeren game. Folk er alt for gode i det her spil, jo. Og nogen heroppe allerede. Det tror jeg, er der ikke det? Hoppe på. Slap nu af. Okay, ja. Super. Bliver de ikke nakket for nogen bagved? Nej. Ja, okay. Jeg skal den her vej væk. Jeg skal ikke være tæt på dem. Nej! Hvad? Hvordan laser han sådan der? Jeg holdt seriøst knappen inde, og så kan han læse det der. Det der, det er for sindssygt. Nej, ved du hvad det der var? Det er for crazy, det der. Hvad? Der, hans teammate stod og skød muren, og så var der en anden en, der snipede der imens. Nej, det er no way. Det var det, de gjorde, for du døde med en sniper. Jamen, det der var crazy, at jeg så dør til en sniper, ikke? Shadis, det der var meget uheldigt, men jeg synes, vi kom langt i forhold til, hvor gode folk er. Det gjorde vi. Det synes jeg virkelig. I hvert fald, hvis I godt kunne tænke jer at se en anden video, så kan I trykke lige her et sted på skærmen. Og tak fordi I så med. Husk at smide et like, husk at subscribe, og så ses vi i den næste video. Hej! Hej!